Hej alle sammen. I den her weekend der har jeg 2 kunstnere til jer. Begge 2 er svenske kunstnere, og den første kunstner, det er Loreen, som de fleste af os kender fra det europæiske Melodiprix, hvor hun vandt sammen med Sverige. Og selvfølgelig så er hun udkommet med et album, og det hedder Heal, og det er bestående af 12 sange. Og jeg synes, at mange af sangene er mere stille i forhold til Euphoria, som var sådan dance hit. Men samtidig så er det nogle meget fantastisk smukke sange, og jeg elsker teksterne i dem. De er meget dybe i forhold til, hvad Euphoria var, synes jeg. Så hende synes jeg helt sikkert, skal gå ind til at lytte til. Og udover det, så har jeg fundet et andet svensk band, som hedder Red Nova. Og de er lige udkommet med en single, der hedder Dandelion Child, som I kan finde på Spotify og YouTube, hvis I gerne vil se musikvideoen til. Jeg synes, de er rigtig fede. Det er noget pop-rock-agtig musik. De finder inspiration fra bands som Paramore, Muse, hen i den genre. Og jeg synes, det er noget rigtig fedt musik. Faktisk så skal de på tur her i Japan her i november, og de begynder at vokse lidt mere, og de er begyndt at spille dem i Sverige. De er ikke så kendt i Danmark endnu, men så vidt jeg ved, så kan I finde 2 af deres sange på Spotify, så jeg synes helt sikkert, at I skal gå ind og tage en lytter. Så den her weekend gå ind og få en masse dejlig svensk musik i ørerne. Skandinavisk musik. Så jeg håber, I får en rigtig, rigtig god weekend alle sammen. Hej hej.